Velkommen til en kort video, der viser, hvordan du lettest kommer i kontakt med JMA's supportkonsulenter. Når du har et spørgsmål til en af JMA's supportkonsulenter, så er det ikke nødvendigt at ringe og være afhængig af, at en konsulent er ledig. Jeg vil have vist dig, hvordan du meget enkelt, direkte inden fra DSM-systemet, opretter et supportspørgsmål til JMA's supportkonsulenter. I menuen herovre til venstre, der finder du menupunktet Opret supportsag til JMA Forum. Når du klikker på det, så åbnes din internetbrowser automatisk og går direkte til den formular, som kun tager et øjeblik at udfylde. Hvis du ikke har været logget på JMA Forum før, så skal du første gang angive dit brugernavn og din adgangskode. Og lige husk at markere Husk mig, for så behøver du aldrig gøre det igen. Du angiver nu blot i feltet her kategori, om dit spørgsmål er til DSM-systemet, LMF-systemet, eller om det er mere teknisk karakter, for eksempel et spørgsmål til en printer eller en server eller lignende. Jeg vælger her, at det er til DSM-systemet. Den har automatisk udfyldt mit navn og hvilket firma jeg kommer fra og min e-mailadresse. Hvis du ønsker at blive ringet op, så kan du her skrive det telefonnummer, som du ønsker at blive ringet op på. Hvis ikke du udfylder telefonnummer, så svarer vi dig bare online. Du beskriver dit problem eller dit spørgsmål i det store felt, og eventuelt vedhæfter et skærmbillede. Jeg skriver her eksempelvis: Jeg kan ikke få min lagerværdige liste til at stemme til finansbogeriet. Jeg er i tvivl om, jeg har kørt min ukurrens korrekt, og om det har betydning om kostprisreguleringen skal være kørt. Så lige så meget som jeg nu ved om mit spørgsmål, kan jeg skrive kort eller langt, og så lige nedenunder, der angiver jeg lige en kort overskrift, så supportkonsulenterne, der modtager spørgsmålet, meget hurtigt kan se, hvad det drejer sig om. Jeg skriver her for eksempel hjælp til afstemning af lagerværdiliste. Og det er sådan set, hvad jeg skal gøre, og jeg trykker bare på send-knappen, og hermed er spørgsmålet direkte sendt afsted, og kan nu med det samme ses i supportkonsulenternes oversigt, og vil være blandt de højst prioriterede. Og spørgsmålene bliver besvaret i den rækkefølge, de kommer ind. Hvis vi kan se, at det er et alvorligt problem, f.eks. med driftsstop, så vil vi tillade os at prioritere det højst. Men du bliver altså fri for at vente i telefonen, til en medarbejder er ledig. Og du vil modtage en mail, så snart en supportkonsulent har et svar til dig. Og så får du den sidegevinst, at hele korrespondancen ligger til senere brug. Du kan søge dine tidligere supportspørgsmål eller andres for den sags skyld, og du kan hurtigt hente hjælp, helt uafhængig af, om en supportkonsulent er ledig. Og du vil se her, jeg har indsendt 3 supportsager nu til JMA, derfor ser jeg dem her, og den anden, den der ligger øverst her, det er så den, jeg lige har sendt afsted, og jeg kan se ud til højre, at det er en ny sag, der er sendt afsted. Når jeg klikker på den, så kan jeg altid gå ind og kigge herinde, og jeg vil faktisk kunne se, at den er modtaget hos JMA, og den har også allerede fået et sagsnummer. Så straks du har trykket på send, ja, så vil den altså være at se i supportoversigten hos JMA's konsulenter. Vi ønsker dig rigtig god fornøjelse med online supportsystemet, som hver dag benyttes af rigtig mange af dine kolleger i branchen.